Gør jeg. Okay, velkommen til Apartheid. Øh, Først en kort redegørelse om Apartheid. Omkring 1870'erne og 80'erne, der blev der fundet en masse guld og diamanter i Sydafrika, så derfor så blev det rigtig interessant for de europæiske stormagter at eje Sydafrika. Og det førte så til nogle blodige kampe om rettighederne til at eje Sydafrika her i løbet af 1880'erne. Men det blev til sidst en hollandsk sejr. Øh, Dog blev Sydafrika senere overtaget af Storbritannien, som fik herredømmet. Så i 1910 fik Sydafrika selvstyre, stadig med britisk overherredømme. Så derfor så deltog Sydafrika også i begge verdenskrige på allieret side. Men i løbet af den her tid, der opstod der sådan en voksende nationalisme blandt de hollandske efterfølgere, som jo stammede fra hollandsk herredømme over Sydafrika i løbet af de 1880'erne. Og de her efterfølgere, de havde sådan en række krav, og det vigtigste, det var en klar raceadskillelse. Så derfor så voksede forskelsbehandlingen mellem sorte og hvide op gennem 1900-tallet, både økonomisk, politisk og socialt, indtil der i 1948 officielt opstod apartheid ved et valg. Det var ved det her valg, at sejren gik til Nationalistpartiet, hvis formål var en total raceadskillelse. Og i løbet af de næste 10 år, fra 1948, blev der indført en lang række love, som indskrænkede de ikke-hvides rettigheder, indtil det i 1959 eskalerede i en lov, der flyttede de sorte helt ud af byerne, altså helt ud af byerne, ud til de såkaldte homelands. Og det satte for alvor sindene i kog i den dengang ulovlige organisation African National Congress, som forkortes ANC, som var sure over, altså deres, den hovedgrunden til, at de blev oprettet, det var, at ifølge dem selv, at Sydafrika, altså berøvelsen af det sydafrikanske land, var forkert. Så de gik ind for et demokratisk Sydafrika, men deres kerneværdier har ændret sig radikalt i løbet af tiden, så de i dag er en meget omstridt organisation. Og det fører os til vores problemformulering, som er, hvilken politik førte ANC under og efter apartheid, og hvordan har synet på Mandela ændret sig efter hans død. Så vi har altså undersøgt, hvilken politik ANC førte under og efter apartheid, og i forlængelse af det undersøgt synet på Mandela efter hans død. Og til at besvare den her problemformulering har vi gjort brug af forskellige kilder og artikler, herunder en tale af Nelson Mandela. Og her var fokus især på samfundstilstanden og hvordan ANC's rolle i apartheid var. Vi har derfor brugt kilder som beretning, det bedst besvarer vores opgave. Samtidig så er det et levn, som derfor er et udtryk for samtiden. Derudover har vi brugt en række diskussionsartikler til at besvare, hvilket billede af Mandela vi kan se i dag. Og de kilder, de er anvendt som levn og vinkler. De er anvendt som levn, så de vinkler historien forskelligt afhængig af, hvilket billede af Mandela artiklerne ønsker at skabe. Og de kilder, vi har brugt, de er relevante at anvende, da de skaber nogle forskellige billeder af den samme mand. Yes. Og så vil jeg gerne snakke om ANC under apartheid. Under apartheid, der kæmpede ANC for økonomisk, politisk og social lighed og frihed for sorte. De kæmpede altså for et demokratisk samfund. Men det var ikke kun lighed mellem sort og hvide, men der skulle også være mere lighed mellem mænd og kvinder. Og i Mandelas forsvarstale, der sagde han, når ANC sejrer, vil den ikke skifte sin politik. Berøvelsen af det afrikanske land var en af hovedfaktorerne i oprettelsen af ANC den 8. januar 2012. Og så vil jeg snakke om ANC efter apartheid. Det lå egentlig ikke i kortene sådan, at ANC efter apartheiden vil begynde at føre liberalistisk politik. Fordi som udgangspunkt, så var der en stærk tradition i ANC for en mere socialistisk tankegang, hvor der var krav om nationaliseringer. Og man så også i Nelson Mandelas første taler, at han fremhævede den her socialistiske tankegang. Og de første par år forsøgte
ANC da også aktivt at påvirke den økonomiske udvikling i en mere socialistisk retning, men efter blot disse 2 år, så sadlede de om og slog i stedet ind på den nyliberalistiske kurs, som man siden har fulgt. Siden Mandelas parti i 2009 kom til magten, har de også har journalisterne levet i frygt, fordi at partiet er begyndt at indskrænke pressefriheden, som de jo i sin tid kæmpede for. Og partiet ANC er i dag i en dyb krise, fordi hver dag så kæmper de med intern splittelse og anklager om korruption. Og så hvis man kigger på nogle af de idealer eller sådan ting, som de gerne vil opnå, så kan man se, at dengang så ville de gerne opnå politisk frihed og lighed for loven, og det er opfyldt. Men samtidig har de dog ikke formået at opfylde ting som retten til at bo i ordentlige boliger og arbejdsret, og så også sikkerhed for alle har de heller ikke fået opfyldt. Efter Mandelas død den 5. december 2013 kom alle hans bedrifter frem i lyset igen. Men der er ikke helt enighed om, hvilket billede eller symbol Mandela han er i dag. I artiklen Nelson Mandela var mere end en spydspids, han var forandringsmand. Der ser man ikke sporet af kritik, heller ikke i overskriften. Der er et citat fra artiklen, og der står: på trods af 25 år og 8 måneders fængsling på Robben Island, mistede Mandela aldrig troen på, at det sydafrikanske folk kunne vinde sin frihed. Modgang styrker karakteren. Og her bruges historien om Mandelas fangenskab og hans eksempel på lidelserne, der ikke lod ham standse i sin kamp for lighed til sådan at vise Mandela i et bestemt lys. Og til sidst står der også: men både Sydafrika og USA har stadig en hel del, som står tilbage af andre. Han har i sandhed skabt et nyt Afrika, en skønhed opstået af asken. Han har forladt denne jord, men han stiger op i himlen, og hans velformulerede opråb om frihed og lighed kan stadig høres gennem blæst og regn. Det hviler i hjertet hos mennesker over hele verden. Og der er sådan en meget, meget kort sætning om en lille smule kritik af Sydafrika, og hvad der stadigvæk kan gøres. Men det overdøves ligesom af sådan en helliggørelse, der kommer bagefter af hans opstigning til himmels og hans plads i hjertet hos alle mennesker. Så historien bruges til at vise de fremskridt, Mandela har lavet i Sydafrika og i hele verden. I artiklen hyldes der Mandela risikerer at blive historieløs. Der er det alle de uindfriede løfter, der er i fokus. Der står, at han fik aldrig succesfuldt gjort noget ved den graverede ulighed og de sociale kløfter. Uligheden i Sydafrika er steget hvert år, siden han tiltrådte som præsident i 1994. Og det er næsten en direkte kritik af Mandela, da de siger, at efter han er kommet til magten, der er uligheden bare blevet større, og han har ikke gjort noget ved det. Og at Sydafrika stadig er fyldt med de sociale patologier, der definerer vores samfund, som er korruption, voldtægt, børn og kvinder, og bandekultur og voldelige protester. Der er igen brugt eksempler fra nutidens Sydafrika, som bevis på de mangler, der er i landet. Og de her virkelig, virkelig store mangler, de forsvinder så midt i hyldesten af Mandela og hvad han har opnået for Sydafrika. Og på sin levetid nåede han at afskaffe apartheid, som har eksisteret i lang tid, og racismen, der starter tilbage fra imperialismen. Og han har haft kæmpe indflydelse i rigtig mange lande. Men problemerne i Sydafrika er stadigvæk for store til bare at blive glemt midt i den her hyldest. Så man kan godt forstå, at der er flere sider af Mandela og flere billeder af ham i dag. Det var det. Det var også næsten 10.